Salut, det er Gamgeta, og velkommen til Wobbly Life, hvor jeg håber, at jeg stager mindst lige så fed som min og for min. Den er rigtig, rigtig god, og hvorfor skulle det ikke være det? Hvorfor kan jeg ikke se den forfra? Jeg kan kun se den bagfra, og den har ikke noget tøj på, så det er noget af det første, vi skal fikse, den skal have tøj på. Wobbly Life er et spil, hvor vi er lige blevet smidt ud af vores... Vi bor herinde. Åh, skal jeg med ben? Vi bor herinde, ikke også? Vi er lige blevet smidt ud af vores mor, fordi vi er mega dovne og ikke noget arbejde. Som sagt, Comkeen, eller Wobbly, eller hvad vi hedder, det er tid til at gå ud og få noget job og begynde at lave noget produktivt. Så det gør vi åbenbart, ikke også? Når vi lige har leget med den der, kan vi det? Interact, det kan vi godt. Okay, mor, jeg får et job senere. Det er en stor open world sandbox, hvor vi kan lave alt muligt gøjlige. Vi kan få vores egen hus, vi kan få vores egen farm, vi kan få alt vores eget køretøj. Der er tog. En bil, der kører forkert side af vejen. Er der mig med? Okay, prøv lige at stoppe, jeg vil gerne snakke med jer. Jeg vil gerne snakke. Wow! Okay, jeg stjæler bare bilen åbenbart. Hvor... Hvad er det der? Der sad mennesker herinde. Okay. Så tak for bilen. Vi har vores egen bil nu. Så den måde, vi tjener penge på, vi skal nemlig have nogle penge også. Jeg ved ikke, om vi overhovedet har nogle penge nu. Men jeg forestiller mig, at det er et kæmpestort nej til at have nogle penge lige nu. Så vi snakker med ham her. Hvad siger du? Hvad vil du betale mig for? Jeg så det ikke. Vi skal følge pilene. Så skal vi samle sådan noget jelly op. Og det er sådan noget gelé budding. Og så skal vi tage det tilbage hertil. Okay. Rimelig nemt arbejde. Og der er musik også. Kan musikken slå fra os måske? Fordi jeg hader musikken. Så vi skal hente noget jelly. Og det er derovre. Og vi tager vores nye bil. Som vi... Jeg vil hellere have den der bil. Den er federe, den ikke? Den er elektrisk også. Den er svær at styre. Okay, vi skal derover. Ingen gang ser på, at vi kører den rigtig vej lige nu. Men hvis I godt kunne tænke jer, at der... Se, nu kan vi se den forfra. Very nice. Men hvis I godt kunne tænke jer, at det bliver en lille serie, hvor vi sådan får skabt os et liv her på de her øer, og får købt nogle hus og nogle biler og noget tøj, måske også kunne være en idé. Så kan vi super nemt lige gå ned og så give like-knappen en ordentlig dernede, så jeg kan se, at I godt kunne tænke jer så mere. Er det mig, der kører den forkerte side af vejen, eller hvad? I har syv sådan sker der? Der er grønt nu, så må vi godt. Okay, det kan godt være, at vi skal have en anden bil end denne her, fordi så hurtig er den alligevel ikke. Vi kan også blive politifolk og alt muligt sindssygt. Så det synes man, folk har parkeret deres biler her, så jeg bare kan tage dem. Okay, men det er fint. Kan den stoppe? Okay, vi bakker den lige herovre. Jeg er lidt tvivl om, hvor bremsen er henne. Kan vi... Okay, så det er ikke rigtig brems. Men vi skal nu hente noget jelly. Noget budding. Husk mundbind. Du har ikke mundbind på, du kan ikke bare vade ind og... tager jeg bare den her? Jeg tager den bare. Det er ikke fordi, jeg stjæler den. Du skal... Nej, det er, det er ikke at stjæle. Min, jeg havde glemt den her. Jeg var her senere. Det er min, jeg havde med hjemmefra. Sådan. Skal vi bare have den ud igen, inden han opdager, at vi har stjålet den. Jeg tænker, den kan være her i, ikke? Det kan jeg... Okay, ny bil. Den er over. Det er den her, den kan være, ja, ikke? Kan vi åbne den her? Det ligner sådan en, der burde kunne åbne, ikke? Den åbnede ikke. Okay, jeg gider ikke slæve den tilbage. Jeg vil... Vi skal... Hallo? Du kan være her, så. Jeg gider ikke gå med den. Okay, hvad nu, hvis vi gør sådan noget? Han har gjort det. Very, very... Nej, okay, skal vi bare tilbage med den. Kan jeg køre igennem her? Det kan vi godt. Det er det, man kalder for en genvej. Godt. Very nice genvej. Sådan, den her har en bremse, der havde den anden, ikke? Okay, jeg er her nu. Ja, hey, jeg slap af. Har du set det derovre? En gave. Må jeg få den? $35. Der lå nogle penge på jorden, og vi tog dem. Og vi kan ikke komme ind i huset. Vi kan nok godt komme ind i det der hus, ikke også? Okay, så du skal have din jelly nu. Ja, jeg slap af. Prøv lige at spørge, hvor du kører, mand. Lige den her. Der er en lille smule... Der er sådan en lille smule gangbeast over det, vil jeg sige. Vi sætter den der. $40, og vi har jelly outfit nu. Jeg har lige grabbet jelly. Hvordan får jeg den der? Der er min sæk med penge. Hvordan får jeg den? Jeg kan da ikke slå rundt på en sæk med penge. Hvad er det? Øjeblik. Ja, der er lige noget kø herovre. Det er min mor, der står der, ikke også? Hun er mega sur over, at jeg åbenbart er helt vildt doven. Men må se. Mor, se. Mor, skri. Hallo. Mor, se. Jeg har en helt sæk med penge nu. Gå ind. Det er fordi, du spiller videospil hele dagen. Det gør jeg ikke. Nu lægger jeg lige den her sæk med penge op på mit værelse. Altså, slap dig af, mand. Jeg er lidt i tvivl om, hvor mit værelse er, men jeg tænker, vi finder ud af det sammen i fællesskab sammen. Er det her mit værelse? Det er ikke mit værelse. Penge. Very nice.
Okay, okay. Det er altså ikke mit værelse der. Jeg er ked af det, mor. Jeg er ked af det, mor. Ja, mit værelse der med, hvor der er computerspil. Der er en guitar. Det er vel ikke rigtig meget af det herinde. Det er slet ikke herinde. Okay, det her er måske det tætteste, jeg har kommet på mit værelse. Er det det? Er det virkelig herinde? Hvad skal jeg gøre med den der? Hvad gør vi med den der? Oh, what the crap? Okay, så vi er lige blevet kørt ned. Så jeg er ude for at finde mig et nyt arbejde. Vi er lidt væk hjemmefra. Du kunne godt lige stoppe. Du kørte mig ned. Her, så er det en bil. Jeg viser, hvordan man kører. Så det er lidt ligesom GTA, ikke også? Du har bare taget folks biler. Og så skal vi ud udforske mappet lige om lidt. Men jeg tænker, hernede et eller andet sted, der vi må kunne få os et job, hva'? Hvis vi kigger her. Der må være et eller andet sted, vi kan få os et job. Måske skal vi over det her. Der er wobbly delivery. Jeg føler, at jeg... Men vi skulle tage vores penge hernede, måske. Vi skulle tage dem hernede, så kunne vi sætte dem i banken, måske. Nej. Så hvordan fungerer det her? Jeg har $70. That's just fine. Det er jo bare super. Det er jo bare super. Okay, solen er ved at gå ned. Det hedder man ikke godt. Okay, er det bare mig? Eller er der et hangarskib derude? Vi kan få et job som hangarskibskaptajn. Måske, hvis vi lige kører derud. Fordi det her ligner en bil. Der er noget træ på. Det kan godt være, den kan flyde. Det kan godt være, den kan flyde. Der er kun en måde at finde ud af det på. Se, det går fint. Dammit. Det gik okay. Hvor blev min bil af? Sådan. Er vi good? Vi er døde! God damn it. Okay, vi er døde. Vi er døde. Det betyder, at vi lige viser dem her, at vi skal lige have en bil. What? Folk kører sindssygt her. Det koster en bil. Okay, der er alt muligt, der har væltet lygtepæl her. Det er ikke engang mig. Jeg har ikke engang kørt hernede. Der er alt muligt lygtepæl, der er væltet. Okay, så hen kan vi få et job. Hvis vi lige parkerer bilen. Sådan. Den er parkeret her. Den er parkeret her. Det viser dedikation. Ikke også? Så, hallo. Goddag. Velkommen til Wobbly Pizza. Ja, goddag og velkommen. Hvordan? Så vi kan få et job. Vi skal tage en pizza, så skal vi køre den sted hen. Okay, så det er ligesom i Bloxburg. Pizza delivery guy. Hov, giv mig den der. Hallo. Giv mig den. Sådan. Jeg skal ikke have med alle sammen, jeg skal bare have en af dem, ikke? Vent, der er tid på! Okay, det er med mig ikke godt der. Det er overhovedet ikke godt der. Tid er ikke godt for Comkeen Gaming. Slet ikke. Okay. Sådan, vi skal have den anden også. Vi skal have den anden også. Folk kan da få kolde pizza eller lige noget. Sådan der. Okay, vi skal nok lave kassen på det. Vi kommer til at lave kassen på det. Vi har stadig et minut til at aflevere dem. Og selvfølgelig er det en tæt på, der er bestilt, ikke også? Det er sikkert. Det er stensikkert. Hvor er det henne? Det er lige herovre. Det er lige herovre et eller andet sted. Okay, er banen af banen. Jeg er pizzabud, og jeg har faktisk mega travlt. Nu kører vi den her vej. Hvordan er den der? Åh! Det er fint, det er fint. Hvor langt væk skal vi? Vi har 56 sekunder. Men det kunne være, at jeg skulle tjekke mappet. Okay, vi tjekker ikke mappet. Vi tjekker ikke mappet lige nu. Nu kører vi den her vej. Det er derop. Nej! Det der er ikke godt for pizzaen. Det der. Åh nej, vi tabte den ene. Okay, rul nu. Vi kan nå det. Vi kan nå det. Vi kan stadig nå det. Wobbly pizza, let's go, man. Let's go. Den eneste måde, vi kan vise vores mor på, at vi ikke er useless. Ikke også? Det er ved, at vi kan aflevere de her pizzaer, så vi kan tjene nogle penge. Nej, det kommer ikke til at gå. Vi har 20 sekunder. Okay. Heldigvis er den off-road, den her. Pizzaerne bliver der. Det er fint. Okay, let's go. Du kan godt. Vi nærmer os nu, jeg kan mærke det. Nej! Hvad er det derovre? Det er nøgler. Okay, vi når alligevel ikke pizzaen. Så alt som slår væk også. Det er måske ikke pizzabud, vi skal være. Se, nu er de også væk. Kan vi hoppe op og få de nøgler der? Hvis nu parkerer der, så kan vi hoppe op på bilen. Der er tog! Jeg ved godt, vi så skinner og sådan noget, men hvis ikke der kører tog rundt. Okay, lad os lige sætte den her. Vent, jeg forstår det nu. Nøglen er et logo der over telefonboksen, som viser, at der kan du spawne dine biler. Du kan ikke bruge nøglen til noget. Okay, så er det bare lige meget, ikke også? Så bare, kan vi gøre noget med den her? Hvordan fungerer den her? Kan vi gøre noget der? Vi kan helt sikkert gøre noget der, kan vi? Okay, ikke sikker på, at det var en god idé, det der. Okay. Okay, hvis vi holder fast i den, så kommer vi opad. Der er også en derovre, der er flere. Vi har den med farverne. Men hvordan får vi den så til at blive oppe? Skal vi kaste de der sandsække over bord? Men så kan I se, hvor meget der er på det her map. Der er mega meget, vi kan lave. Jeg ved ikke, hvad vi kan lave nu, men der bliver mega meget, vi kan lave. Og se, den falder ret hurtigt ned, nemlig. Så ved jeg, kan vi tage de her sandsække? Jeg ved ikke, man styrer sådan en der. Kan man overhovedet styre den? Sådan flyver den ikke bare derhen, hvor vinden blæser? Ja, det kan godt være, vi styrer den.
Lad os stoppe og se, om julemanden er ved at være klar til jul. Jeg skuer med mit øje dernede noget, der ligner en flyveplads. Og hvis der er en flyveplads, så er der fly. Og hvis der er fly, så er der fun stuff about to happen. Så vi flyver derover, ikke også? Flyver derover. Jeg har fundet ud af, hvad vi styrer nu. Vi skal bare pege den retning, vi skal. Og så kan man zoome ind, og man kan zoome ud, hvilket er ret smart, når man skal flyve den her. Så jeg tror, vi skal lidt længere. Vi skal lidt længere derover af. Goddammit. Og der er en anden, der bare kører rundt. Hvad sker der dernede? Hvad sker der helt præcis dernede? Okay, that's weird. Okay, men jeg føler, vi er her nu. Nu må jeg bare sige. Råb og stå. Så lander vi her et eller andet sted, ikke også? Der er en bunker inde i bjerget. Kan I se det der? Okay, jeg tror, vi er landet nu. Og jeg kan se fly. Jeg kan se alt muligt cool stuff. Og jeg kan se biler, der kører mærkeligt rundt derover. Så vi er her nu, ikke også? Er det en perfekt landing der, eller er det en perfekt landing? Det der er en perfekt landing. Mega nice. Der er også en katapult. Nej, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge til lige pt. Vi kan få et job op. Mega nice. Okay, lad os få et job, som vi rent faktisk kan klare måske. Okay, vi skal flyve om kap. Vi skal flyve om kap. Okay. Hvordan flyver man så? Okay, jeg ser det nu. Jeg ser det nu. Vi har kun 18 sekunder til det. Det er faktisk okay det her. Det er ikke så svært, som det ser ud til. Er det bare det her? Åh, vi skal jo længere ned. Jeg ser det. Jeg så også din helikopter. Og et forlystelsespark. Der er et muligt fedt stof i den her by, vi skal ud for sammen, mand. Okay, så den her. Yeah. Okay, og så skal vi herover. Jeg er spændt på, hvor mange penge vi får for det her. Og skal vi ned under broen? Oh god. Nu begynder jeg at blive en lille smule hairy her. Der er den anden der. Også fordi den reagerer ikke super sharp. Det var bare at sige. Det er nok det skarpeste, den kan dreje det der. Sådan den der. Jeg håber vi får mange penge for det her, fordi jeg har brug for mange penge, hvis vi skal købe vores eget hus, mander. Og er det bare det her, så lander vi her. Okay, jeg prøver at give lidt ned nu. Vi giver lidt ned nu. Nej. Okay, vi giver lidt ned nu. Det er fint. Det er fint. Okay. Perfect flying. That's my name. Har I gjort det? Han har gjort det. Nu har vi et race outfit. Hvordan får vi det på? Har han så mit race outfit, eller? Jeg skal da have outfit. Okay, jeg fandt en militær jeep. Og lige nu er vi på vej hen til et sted, hvor jeg tror, vi kan få vores tøj på. Jeg tror bare, vi skal denne her vej. Okay, det var måske ikke så smart alligevel, det der. Det er fint. Det er fint. Den kan tage det. Det er lige herovre. Det er lige her nede et eller andet sted. It's this way, tror jeg. Sådan. Det er lige her. Det er super. Der er gratis politibil. Very nice. Så jeg tror, vi kan få vores stof på. Velkommen. Ja, goddag. Hvor er min stof henne? Hvad siger du? Du kan gå ind i omklædningsrummet og skifte. Okay, vi kan gå ind i omklædningsrummet. Er det så hen, vi kan skifte tøj, eller? There we go. Okay, så hvor er mine outfits henne? Nej, jeg skal ikke give penge for noget. Jeg har et race outfit et eller andet sted, og jeg ved ikke hvor. Jeg skal ikke have den der. Hvordan får jeg mit tøj? Der er en garderob derovre. Det er måske garderoben. Er det den her? Vi har to forskellige outfits. Vi har den der. Jeg tænker, vi kan have... Ja, vi skal i hvert fald have bukser på, det er helt sikkert. Der er også den der. Vi har ikke nogen bukser på. Det er fint. Det er perfect. Og så er det gratis penge. 95 penge lige ned i foråret. Alright. Så jeg tænker, at næste skridt skal være, at vi får os nogle flere jobs, og så kører vi vores eget hus. For lige nu bor vi hjemme hos vores mor. Jeg ved ikke, hvor hun er henne endnu. Jeg vil godt lige prøve at se, om hun er her. Det ligner i hvert fald vores hus der, men jeg er faktisk lidt smule tvivl. Det kan også være, det vores eget hus. Det kan også være, vi bare brugt ind hos nogen, og brugt deres garderobeskab, fordi det var da ikke her, vi boede. Vel? Men uanset hvad, så har vi nu en politibil, ikke også? Og hvis du kunne lide den her video, og gerne vil have, det bliver til en lille serie, hvor vi tjekker Wobbly Life ud, så er vi super med tryk på like-knappen, smid en kommentar, fortæl mig, hvad du kunne tænke dig at se i næste episode, og så tænker jeg bare, at så ses vi bare der.